Hej, og velkommen til TV2. Ej, kom nu, Niklas! Jeg er dårlig en bønne, det er det. Min boller klør på igen. Velkommen til TV2 Nyhederne. Politiet i Nordsjælland har nu anholdt 5 røverier. Jeg tager den lige forfra. Velkommen til TV2 Vejret. TV2 Rasmus, jeg er lige ved at snøfte op, og så tænder du det. Velkommen til TV2 Vejret, skal jeg til at sige. TV2 Nyhederne. Okay, 3, 2, 1. Hvordan klipper du? Han kan det ikke. Den tidligere direktør for IT Factory, Stein Bakker, skylder i alt væk 800 milliarder kroner. Han var sat for retsstolen i domsagen. Jeg ved, hvad jeg skal sige. Det var mit emne. Jeg hører nu i min høresnegl, at dronning Margrethe har fået AIDS. Det er endnu ikke konkluderet på Rigshospitalet, hvordan det er kommet, og hvem der er skyldig i det. Ja, sådan er det. Ja. Ja, dronning Margrethe. Dronning Margrethe. Det er ligesom jarlen i Klovn. Dronning Margrethe har fået Rigshospitalet i København har konstateret, at dronning Margrethe har fået kræft. Det er en meget sørgelig tragedie. Og vi er Kør igen. Rigshospitalet i København har konstateret kræft på dronning Margrethe. Dronning Margrethe har fået konstateret AIDS. Nej. Nej. Goddag og velkommen til TV2 Sport. Efter en god sæson af SAS-ligaen... Jeg kan ikke tage det seriøst her. Goddag og velkommen til TV2 Sport. Vi vil lægge ud med noget SAS-liga-fodbold. Efter i lørdags, hvor OB tabt mod FCK, har Chris Sørensen udtalt sig. Velkommen til sportsnyhederne på TV2 Sport. Og vi vil lægge ud med lidt SAS-liga-fodbold. Efter lørdag, hvor OB tabt mod FCK, har Chris Sørensen udtalt sig, at... Jeg kan se dig. Men lige hvad han sagde, så sagde han, og vi ligger ud med, hvor de andre. Det Hvor er han? Bønne, kom nu. Brøndby spiller. Brøndby spiller. Brøndby-spilleren Morten Duncan tror ikke på sig selv og guldet. Han har udtalt sig til TV2 Nyheder, at han spiller alt for meget poker. TV2 Nyheder. TV2 Sport. Og så til tennis. Så siger han ikke noget. Ja, vi står ude i OB, ude over for slutvinduet. Ja, det ved jeg jo godt. 3, 2, 1, go. Det tror jeg ikke. Hvad kan vi gøre ved det? Okay. Stop med.
Ej, du kan klippe, kan du ikke? Snak til Mikko. Vi kunne stoppe. Kom du. Snak til pikken. Men... det smager chokolade. Det smager godt, ikke? Jo, videre. Hvad kan I gøre bedre for at få nogle flere medaljer her i SAS-ligaen? Altså, vi kunne stoppe med at gynge til træning. I gynger til træning, simpelthen. Det siger Morten Olsen. God kom. Nej, Chris, det vil jeg heller ikke sige. Gyngetræning, det er ikke det, I bliver bedre til at sparke en bold med. Nej, men så vi har jo selvfølgelig landets bedste gynger, altså. Landets bedste gynger. Ja. Hvilket mærke? Det kan jeg ikke huske. Det kan du ikke huske. Det ligner Bildt ikke gynger. Det er så dumt, bønne. Ej, kan vi klippe? Vi træner jo hver tirsdag og torsdag, så. På gyngerne. Ja, ikke så. Ej, jeg tager lige for mig. Jeg skal tisse. Nej. Jamen Chris, I bliver da ikke bedre til fodbold af at gynge på gynger. Det er jo intet med en bold at bør. Bold. En bold at bør. Godt. Jeg fryser. Lige en fejl. Er vi klar igen? Hvad... Du er ny i Brøndby. Hvad synes du om Duncan? Duncan, han scorer mange mål, og det kører fint, selvom han er forsvarsspiller. Det er super. Dum